så i det mindste, ikke også, så har han faktisk den her, jeg tror faktisk, det her det er en af de biler, han har fået. Pas på hinanden i trafikken. Tak, fordi du ser med på kanalen. Askemøg. Baghjul. Ja, den kommer. Man skulle være i tvivl. Tankdæksel. Sebastian Bach. Følg med. Ja, det er en lækker bil. Er den ikke lækker?